Josie har aldrig prøvet, hvordan det er at være populær. Men nu får hun chancen for at komme i gymnasiet igen. You enroll Friday. Undercover. The Chicago Sun-Times. Drew Barrymore og David Arquette i en sød, sjov og romantisk historie. I want you to be my first. Never Been Kissed. Dansk TV-premiere søndag 20.55 her på TV2.